I dag vil jeg snakke om et forsøg, vi lavede i kemi for lidt tid siden efterhånden. Og formålet med det her forsøg, det var at bestemme de reaktionskinetiske størrelser, det vil sige reaktionsorden, som er det sammenhæng, der er mellem koncentrationen af en reaktant, og så reaktionshastigheden. Derudover vil vi også bestemme reaktionskonstanten, hastighedskonstanten hedder det, og hastighedsudtrykket, og til sidst også halveringstiden. Og alt det her, det gør vi for den reaktion, som ses på billedet. Det er hydrolyse af saccharose. Så det er saccharose, der sammen med vand bliver splittet op til glukose og fruktose. Hvordan vil vi gøre det her? Vi vil gøre brug af den faktor, der gør, at asymmetriske carbonatomer, de vil afbøje planpolariseret lys. Og asymmetriske carbonatomer i de her stoffer hernede, det er nemmere at markere dem, der ikke er asymmetriske. Det vil sige, alle mine blå ringe, dem der ikke er asymmetriske, fordi de har to bindinger til præcis det samme, og derfor vil de altid kunne drejes på en måde, så de kan spejles, uden at det ændrer på dem. Derudover alle de andre, de har fire forskellige bindinger, eller tre, minimum tre bindinger til noget vidt forskelligt, og derfor er de asymmetriske, og derfor vil de afbøje lys. Det vi vil måle i det her forsøg, det er, at vi vil måle afbøjningsvinklen af den opløsning, der nu er, lige snart at reaktionen begynder at ske. Og så vil vi måle tiden til hver måling, vi tager. Og vi vil bruge sådan her polarimeter til at måle afbøjningsvinklen på det her. Og hvordan er lige præcis det virker? Det virker sådan, at der sidder en lampe hernede i bunden, som udsender noget lys. Så kommer der sådan her filter på, der gør, at lyset kun kommer i striber, og ikke bare i en stor, ikke bare en stor klump, men kun kommer i striber. Derefter så er der sådan et her, sådan et filter, som gør, at der kun er én stribe, der kommer igennem. Ikke dem alle sammen, men kun én enkelt stribe, der kommer igennem. Men så kommer igennem den her opløsning af saccharose, fruktose og glukose, som det bliver til. Så vil den blive afbøjet, og den vil komme ud på en eller anden måde. Det vi så gør, det er med polarimeter, så tager man og drejer den her analyseringsskive. Og den måler så vinklen, og til hver vinkel måler den, hvor meget lys, der kommer ud af den. Og det vil så give en form for for klokkekurve i Loggerpro. Og ved brug af Loggerpro, der vil vi så putte sådan et her gaussisk fedt på den her klokke. Og i den her funktion, der kan vi så se, der er det så b-værdien, vi er interesseret i. For ved at indsætte b-værdien som x, så vil du få, at toppen giver 0, og så vil e opløftet det her, e opløftet i 0, det vil give 1. Og derfor vil der kun stå a-værdien, som er høj, det er max-værdien tilbage. Så derfor er det b-værdien, der fortæller, eller b-værdien, der fortæller, hvilken vinkel, der giver os mest lys. Når vi så har gjort det her i cirka en time til forskellige tidspunkter, målt en eller anden vinkel, og så er det så, at vi kan begynde at lave behandling. Men før vi overhovedet starter med det, der vil, uden vi puttede noget saccharose i, eller der kun var vand i, der målte vi lige, hvad nulvinklen var, så vi havde noget, vi kunne trække fra, noget vi kunne sammenligne med hele tiden. Det vi så målte, lige snart vi puttede saccharose i vandet, der fik vi en vinkel på 125,8 grader, og så ved at fratrække den, der bare var uden noget i, så får du så startvinklen for det her, den er 6,2 grader. Derover målte vi helt til slut, hvad vinklen var, og den svarer så til at være minus 1,9 grader. Og grunden til, at den lige pludselig begynder at gå den anden vej, det er fordi saccharose vil afbøje lyset højre om, og det vil glukose også, men fruktose, den afbøjer lyset venstre om. Og det er så tydeligt at se, at fruktose afbøjer lyset mere end glukose gør, fordi de reagerer i forholdet 1 til 1, derfor vil deres stofmængder være ens, så derfor så må fruktose afbøje lyset mere venstre om, end glukose drejer det højre om. Og en ting, vi gjorde med alt det her forsøg, det kørte, det var, at vi udregnede startkoncentrationen af saccharose med den her fortyndingsformel. Fordi startkoncentrationen, det var 0,2 gram per milliliter i 25 milliliter. Og vi hældte det blandet så op, så det blev til 50 milliliter, og derfor så var koncentrationen 0,1 gram per milliliter. Da vi så har taget alle de her målinger, så kunne det trække start, eller nulværdien af afbøjningsvinklet fra, så du får helt rene tal herinde til et bestemt tidspunkt. De her tal,
Det kan så ved brug af nogle af de konstanter, vi har udregnet herude, bruger formlen heroppe i hjørnet. Der kan det udregnes til en koncentration til hver af de her tidspunkter i gram per milliliter. Den koncentration skal bruges til at lave grafen for 0. orden. Og ved at tage den naturlige logaritme til de her koncentrationer til alle tidspunkterne, får vi den her række tal, som bruges sammen med tiden til at lave grafen for et første orden. Og til sidst opløses eller opløftes koncentrationen til alle tidspunkterne i minus første, for ligesom at give tallene til at lave grafen for en anden ordens reaktion. Og det første, der ses her, det er, at vinklen falder. Ikke, den falder ikke, i hvert fald ikke lineært nedad som funktion af tiden. Så jo længere tid der går, jo hurtigere, eller i starten falder vinklen hurtigere, end den gør til sidst. Og lad os så kigge på de tre grafer, man kan tegne for reaktionsordnerne. Hvis reaktionen den var, hvis reaktionen det var en 0-ordens reaktion, så ville det være et ret fint lineært sammenhæng i det her plot. Så koncentrationen som funktion af tiden. Vi kan tydeligt se, at den starter med at være over, så går den bevægelse ned under tendenslinjen, og så op over til sidst. Så der ligner, at der er en systematisk afvise fra tendenslinjen i det her, og er i anværdien heller ikke helt, som den egentlig burde være. Så lad os kigge på den næste. Det vil være som en første ordens reaktion. Her ligner det umiddelbart, at de ligger sådan lidt over, lidt under, lidt over, lidt under igen, og er i anværdien passer egentlig ret godt. Så medmindre at anden ordens grafen ser meget bedre ud end det her, så vil jeg gå efter, at reaktionen det var en første orden. Så lad os prøve at kigge på den sidste. Igen, ligesom med 0. orden, så ligner det, at der er en eller anden systematisk afvigelse med, at den starter over, så går den ned under tendenslinjen, og så slutter den af med at komme op over igen. Det ligner, at den egentlig hellere vil have en form for eksponentielt eller et polynomisk tendenslinje, for at det her det passede. Så jeg vil sige, at reaktionen det var den første orden. Og så kommer vi så til at bestemme alle de reaktionskinetiske størrelser. Det første, vi skulle bestemme, det var hastighedskonstanten. Og hastighedskonstanten for et første ordens reaktion, den kan skrives, altså formlen for, det som vi plotter, det ser sådan her ud. Det vil sige, det ligner jo umådelig meget den ligning, som står inde i grafen. Derfor må minus k-led her, det må være lige med den her værdi, der står her. Derfor må k være lige med minushandlingen, som er minus minus 0,0417 minutter i minus første, fordi det er ingen enhed delt med minutter, så det er 1 over minutter. Og på den måde må hastighedskonstanten være lige med 0,0417 minutter i minus første. Det næste, der så kommer, det er at opskrive hastighedsudtrykket. Vi ved, der er to reaktanter. Det er saccharose, og det er vand. Og vi ved, at saccharose indgår med reaktionsordenen 1, derfor sådan i første. Og vi kender K, og fordi vand er bare flydende stof, der er ikke nogen koncentration af det, så indgår det bare i hastighedsudtrykket med værdien 1. Derfor kan det skrives som 0,0417 minutter i minus første gange koncentrationen af saccharose til et eller andet tidspunkt. Derfor får du også en hastighed, som lyder som gram per milliliter per minutter. Det sidste, det er at bestemme halveringstiden. Og halveringstiden for sådan her, for en første orden, kan beskrives som den naturlige logaritme til 2 delt med hastighedskonstanten. Det vil sige en naturlig logaritme til 2 over 0,0417 minutter i minus første, som samlet vil give 16,6 minutter. Det vil sige, at efter 16,6 minutter, der vil koncentrationen af saccharose være halveret. Så efter 33,2 minutter, der vil den så være en fjerdedel af, hvad den startede med. Og det var faktisk alt for det her forsøg.